Sony Xperia XZ 2 Premium er den eneste telefon på markedet, der kan optage i 4K HDR, og skærmen er ovenikøbet også en 4K HDR-skærm. For at prøve kameraet af og se, hvad det egentlig kan, er jeg taget i Legoland. Lad os prøve at se, hvor gode videoerne og billederne egentlig er blevet. Jeg håber, du med den her korte video fik et lille indtryk af, hvordan 4K HDR tager sig ud på en Sony Xperia XZ 2 Premium, der er i forretningerne netop nu. Kunne du lide videoen her, så giv den et like. Følg også min kanal på YouTube, den hedder Mere Mobil.